tror ikke, jeg får det derhen. Jeg tror, du skal derhen. Fake it till you make it, I'm so confident. Fuck yeah, der sidder en lille dude med flash batteri. Mange tak, jeg elsker dig. Hvad gør den der batter? Malene er i sit happy place lige nu. Hun ved slet ikke, hvad jeg siger. Jeg er så glad for min cykel. Den kommer meget langt omkring. Og det er fordi på en cykel... I kan ikke se det i chat, men hun har et mærkeligt tik under det fvenstre øje nu. Af ren skær frygt, tror jeg. Der er 40 sekunder tilbage. Jeg er så glad for min cykel. Den kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en cykel... Ham præsten der, han må være skræmt for videre sans. Han hører bare den her sang ned ad gangene. Jeg vil sige, du skal charge. Batteri foran ham. Batteri. What? Så er der sådan en memorial der. Fuck yeah, ikke mig. Men er vi ikke også færdige nu? Måske burde vi tilføje tiden, når hun hæver sin fulde 5. Det er ikke fair. Nej, det var ikke sådan, det var sådan en anden. Ja, det er flot. Det er dig nu. Chat. Jeg har ondt i maven, jeg kan ikke mere. Giv mig den. Nej, ved du hvad? Okay, det er dig. Så, det er dig. Det er dig. Værsgo, det er dig. Men. Du skal med i et ritual, Dag. Tillykke. Din første cool evening. Tak. Du er med i Jehovas vidner. Satanistisk version. Det var meget lettere at joine, end jeg havde regnet med. Ja, ikke? Du skal bare lige sparke den derop. Og han tager bare kørsel på maven. Pure Revelation. Jeg synes ikke, der er så mange kvinder i kvindewarden. Der er bare stadig mænd, der er lidt mærkeligt. Jeg tror ikke, han gør noget. Jeg tror bare, han laver et lille ritual. Fuse for the græder han? Ja, jeg har sgu ikke tid til at trøste ham. Han ser ikke så venlig ud. Han er ikke venlig. Han er ikke venlig. Der var noget, nå, jeg tror, det var sådan en, så vender der, og så... ikke den der. Men, han er lidt på et spændende. Så det der er teaset, så vi har været på. Det var en dårlig kult, du joinede. Han prøver at trick mig. Nu kommer han tilbage. Han hoppede igennem et vindue. What? Det kan de. Han kan også parkour. Ja, det er de kan det. Jeg kan godt lide tunnelen op. Det kan jeg ikke lide. Han hoppede ind her. Hvor går jeg? Den fører det samme sted. Nej, det gør den ikke. Okay, jeg tager den om på den anden side. Er det fordi på en cykel? Creeper mig op for syg. Du kan få lov til at gøre... Masser af batterier. Fuck, det er godt. Du kan få lov til at gå alene ud til din bil, hvis du bliver med at synge den sang i mørket. Invite the Wallrider. Ja tak, jeg har nok venner. Du kan lukke den, så du får Jeg skal vide, men nu har jeg ikke lukket det, jeg skulle lukke ud herfra. Nu er jeg bare lukket inde sammen med det. Jeg tror, du skubber den. Nej. Ja, det kan være. Så good luck. Masse sacrifices herinde. Så skal den nok gå derud igen. Nå, min fejl. Det virker da bare mærkeligt, at man kan smide den for. Mit hår det er blevet mere og mere trist, jo senere hen vi kommer på den stream her. Det er bare ren skær frygt, der dræber alle mine hårsætter. Sådan en gyser. Der står en dude der. Jeg gør det ikke? Jo. Tror du, jeg skal derind igen? Jeg aner det, dude. Det ved jeg sgu ikke. Jeg vil dykke i deroppe, den der. Ui! Du skal gemme dig inde i småsengen. Hvad der? Okay, klar nok. Jeg sidder og laver så mange mærkelige fastner, når jeg er død. Ja, du ligner virkelig en, der er styrtet på cykel. Hvad? Du ligner en, der er styrtet på cykel for nylig.
Og sådan, hudafskrabning på mine hænder. Eller en, der har fået noget meget, meget varmt i munden. Bare, Når Malene bliver bange, laver hun jazz hands. Bare, nej. Fuck. Note. Approved. Var han den derinde? Der står lidt der. Nej, det var ikke ham. Det var da ham. Nå, der var jeg. Han har en cleaver i hånden. Han havde ikke cleaver. Jeg tror ikke, der er mere at hente herinde. Jeg tror måske et andet sted hen at kigge. Nå, det er der det her. noget der. Mangler en. Bloody hell. Jeg tror højre. Jeg leder lige efter et juice. Oh my god. Det er jo ikke engang svært. Jesus Christ. Er han overhovedet efter mig? Du har ret, det der er min ven. Men så kan jeg ikke genkende mine venner fra mine fjender. Hvorfor et rum har jeg ikke været inde i? Nej, det er et rum, jeg har været i, men ikke tjekket ordentligt, tror jeg. Men vi har tjekket det andet rum ordentligt. Bitch. Det er det jo. Dribbel her. Jeg slog din ven. Det her herinde. Det må være herinde. Det må det bare være. Sådan for enden. Jeg hører ham ude bagved. Det er det her rum. Det må ligge herinde. Jeg havde kigget der. Er han ikke lige i nærheden? Jo, men nogle gange Jeg er vil det kigge til... Nå. Der. Jeg kan komme igennem. Nej, der er den rode for. du kan gå ind der. Så kan du måske hoppe igennem den rude der. Han har været igennem før. Ja. Men jeg ved ikke, hvad det der er. Puller ud over det hele. Ja, det er om det. Næsten done. Der. Nå. Det lå et eller andet. Det lå også et eller andet. Der er gemt der... Under sengen. Den lå på den stol der. Nej, jeg slukker lyset. Det hjælper meget. Så der var 2 lysende ting, du løb forbi, som godt kunne være batterier og fuses. Ja. Det er jeg ret sikker på. Fuck, jeg er træt af mine gange. Det er her, der. Det er en fuse. Nice, så godt set den her. Der er de øjne, han har. Skønne øjne. Lækre Hvis radioaktive den løber dybt ind, så løber ud, smækker døren og løber. Kom ind. Det er en god idé. Det er dybt nok for mig. Vi ses, din taber. Du fanger mig aldrig. Der, yes. Så ind i... Nå ja, okay. Men det er den vej. Der er forkert vej. Der er lidt ind og igen der i et lokker der. Shit, dude. Og så begynder jeg igennem der. Nå, måske kommer jeg igen nu. Skal jeg derind? Det tror jeg. No fucking way, dude. Jeg skal ikke derind. Ja, du skal den anden vej. Det kan vi komme fra. Så skal jeg ned, der var monsteret, var? Nej, du skal... Nej, gå til højre der. Og så gå ind i køkkenet igen. Okay. Tilbage i lyset. Så skal du komme derind, så skal lukke døren igen, og så gå ned. Jeg tror, jeg ved, hvilken vej vi skal. Nu er det spændende. Mega spændende. Han går ind i rummet, og så løber jeg om bag, smækker. Og så løber jeg bare alt, hvad jeg har lært. Det er meget. Han er off my trail nu, han ved ikke, hvor jeg er. Han er der. Hvor er den nede? Okay, han er sådan. Det er der andet. Tilbage. Jeg vil ikke smække døren på. Nå, Jeg vil ikke ud og smække døren på. jeg skal løbe hen og åbne den nu.
kigge direkte på. Hvad skal jeg ikke forbi ham? Det var som om, det var lidt for let, var det ikke? Bader han mig? Hold, det var langt væk. Okay. Nej, han løb hen mod køkkenet. Vi skal hen mod køkkenet. Hvad er det, vi skal? Jeg har brug for tid til at tænke, når vi er derhenne. Jeg tror, du skal dreje til venstre. Det er den her over. Tak. Når jeg er i køkkenet, skal jeg dreje til venstre. Ja. Jeg går derude, kan jeg høre. Du går ind igennem døren der. Hæ? Så går du igennem døren der. Der? Det der. Ja. Skal jeg der? Jeg sagde, jeg tror, han går igennem døren der. Jeg ser dig. Nede hvor du er. Nede hvor du er. Dakker. Udviklet. Drej til venstre. Det var højre. Fuck, jeg ved ikke, hvor højre venstre. Du har ret. Jamen, det er godt, der er skabdagen i det mindste, tror jeg. Eller sing. Lad os se dig. No way, dude. Du må kigge på. Følg ham. Jeg kan ikke løbe rundt i mine ben og korte. Hvad er det så at sige af? Der. Lige ud. Der, igennem der. Yes, og så højre. Yes, lige præcis. Og så over. Hvor er du så klog? Not today, Torben. Okay, så... Oh shit, it's dark Der. as shit. Yes, der. Der. Og så skal du måske gå en takt ned og få fat i det, du sendte ned. Jeg ved det ikke. Altså, du sendte noget ned, og så du må have en eller anden betydning. Jeg glemte det. Okay. Jeg er også lige glemt hul. Okay, men det hernede den store fede dyr der, tror jeg. Eller måske. Måske skal du kigge i... der var åbent nede i kælderen. Prøv ned i kælderen og have en nøgle. Ja. Det er det ikke kælderen. Ikke den vej, den anden vej. Nej, det er da, hvis man falder ned, jo. Ja, det ved jeg. Jeg tror, du skal ned i kælderen og have en nøgle, for der var åbent dernede. Der var en åben dør. Shit, det er jo det, jeg kan se noget. Du skal vente op. Ja, det er kælderen. Nå. Ja. Jeg er bare nødt til at kigge ned i jorden, for den har ikke ret meget power, den her. De spiller lidt for dramatisk musik i forhold til, at jeg ikke kan se noget. Synes du ikke? Jo. Jeg har det godt. Den der, den står bare 100 herinde. Der står bare en milliard. Ja, jeg skal finde den shoe, du smed laundry ned til. Der er den der. Det var en dude, der kører sig i øret. Men jeg tænker, vi skal op, og så skal vi så lige over. Og prøv lige at gå lige ud her nu. Eller er det bare udenfor? Det ligner bare, det der er noget batteri. Det var udenfor. Okay, vi skal bare ovenpå ikke efter. Ikke engang herinde, eller hvad? Ja, det kan være. Det lyder. Nej, det var her, du kom fra. Det ved jeg. Laundry! Vi skal til laundry! Det er ikke den, det er bare bedre. Hørte du det? Nej. Det lyder som om, der er et eller andet, der bliver slæbt under jorden som sand. Nej. Nå. Der er laundry room. Du skal ikke derind og finde det. Det er sendt ned. Tror du? Der. Der røg en død fyr ned med en nøgle. I don't like this. Så skal vi køre op igen. Han så på mig nu. Op der. Yes, og så husker vi at have fat i. Ui, du klarede det godt. Og så skal jeg så kameraet. Det kunne du se, jeg bare skulle ned og hente det igen. Ja. Ikke den der side. Sådan der. Sådan. Yes, og så skal du ind i nøglen. Der. Lige præcis. Jeg føler, vi er ret tæt på slutningen. Jeg ved bare, at slutningen bliver unfair. Igen. Hvorfor lukker jeg også lige af døre? Gud. Ja. Jeg har simpelthen run i Harry Potter. Hvorfor kunne det ikke være Sommerfugl, selvfølgelig i stedet for? Jeg tror, du skal hen over Legend der. Det der blood trail, der er. Nå, det er meget skært. Dude, det skal hoppe her, det kan jeg ikke lide. Det er nice.
Der er ingen steder for eksempel, som viser deroppe. Oh my god. Jeg tror ikke, du kunne vise det. Det er ikke rigtig noget valg. Ved du det? Det er ikke så. Fuck, spøgelser, mand. Men det er okay, han er ikke fjendtlig. Han er ikke fjendtlig, tror jeg. Det er jo mean, dude. Jeg tror bare, han giver dig et jumpscare engang, man. Det skal jeg fandme lov for, han gjorde. Okay, så du skal... der. Thank God. Jeg ved ikke, om det var Wall Rider. Jeg har ikke forstand på spøgelserne. Jeg er ret sikker på, det er Wall Rider. Det må det være. Det ligner bare sådan en lille klump støv. Det er jo faktisk uhyggeligt nok for mig, for det har jo... Hvor var sidder på væggen? Jeg ved ikke, hvad der står på væggen. Nå, det var en pige. Er der nogen inde med mig? Det kan jeg ikke. Hello demons, it's me, your boy. Ui, vi skal nok gennem der. Der var en lyd. Der var godt nok lidt spøgelse løb ned i gangen, men... Jeps, det tror jeg så også. Jeg følger det. Det var her, ham der stod. Okay. Det er live. Okay, prøv lige at tjekke vores note. Wall Rider er hyggelig med Lene, skriver Rikke. Men jeg tror ikke, han er så farlig. Han er bare lige sådan, what's up, dude? I'm just looking around here, just trying to be a friend, but you won't have me, and it's fine. I went to you already. Oh, det er mig. Jeg føler, at Shane og Ryan burde lave et plan. Well, okay then. Der må du komme ind. Det skider de i. Eller hvad? Oh, there was a dig in there. Hvad var det? Naked dude. Du har pretty much ret i din statement. En naked dude. Ja. Mine naver. Vi åbnede døren, så var der sådan en lille spræk, og så står der bare en nøgen mand, og jeg ser bare det der snit ned igennem. Hele fronten fik jeg med. Det ved jeg nok ikke. Det ser meget gennemsnitligt ud med. Nøgen ridder. And we run. Hvordan kan du være... det der var... Så sådan en anden. Under en seng. Hvad nu hvis jeg ikke gjorde det? Okay, så. Hvordan fuck er Father Martin kommet igennem her? I don't know. Måske er han slet ikke en præst. Måske er han faktisk bare Wall Rider. Måske. Ingen ved det. Jeg kan kun holde den appearance op i et lille stykke gang, så jeg er nødt til at lokke ham hen. Så det vil være sådan... What's up? Nej, det kan mig! Not like this! Kamera, nej! Shoot, det ruller ikke noget i det øl. Nej, der er helt mørkt hernede. Nej, please, no.